Undskyld. Jeg holder fest i aften. Tak. Du holder ikke fest i aften. Skide. Nej. Tak. Undskyld. Undskyld. Tak. Det nu bare. Det kan man ikke. Han stiller sig sådan her. Han stiller sig sådan her. Altså, så kan jeg jo ikke stå på min måde siden. Så tager du bare vennerne om sådan der, og så skubber du mig bare, okay? Ja, jeg kunne godt lide det. Take 2! Nej, vi filmede jo ikke før. Vi har filmet en gang. Så er det take 3 nu. Nej, det er take 2. Det er take 2. Ja, det er også det, jeg skal. Hvad siger du så take 3? Okay. 2. Scene 2. Indstilling 2. Take 2. Nej, jeg sagde forkert. Nej, jeg sagde forkert. Nej, det gjorde du ikke. Det kan man ikke. Det kan man ikke. Nej. Tak. Det er klart, fordi jeg var bare... Jeg var ikke dårlig Simon. Yes. Hej. Er du så fri i dag? Så er vi tilbage til alle klunkegårdene. Det er min, der optager. For helvede. Ikke det der klunke. Det er fint. Ja. Scene 1, indstilling 6, take it. Han sagde optag. Det skal jo ikke køre for helvede, mand. Tag nu sammen. Han sagde optagelse. Emil, gå så har du faktisk startet hjemme, eller Jeg havde, han sagde optagelse. Det er bare så dårligt. Fuck, kør stadig. Og køre. Annoncering. Scene 2, indstilling 4, take 374.